Men altså, jeg har surfet og dyrket vandsport i mange år, som sådan fra helt ung. Og den glæde, jeg ligesom har fået af det, tænker jeg, den skal vi dele med nogen og inspirere nogle flere til at dyrke vandsport. Og nu har jeg kontor, så jeg kan se noget fjord fra mit kontor. Og sådan lægger mærke til, at der kommer et skib en gang imellem og en enlig kajakroer. Så tænker jeg, lad os banke et eller andet op, som inspirerer nogle mennesker til at hoppe i vandet. Og så begyndte vi ligesom at konceptudvikle og fik lavet det her Water Festival, som vi plejer at sige, det er sådan en masse sådan ualmindelige vandaktiviteter. Fordi vi vil ikke ud og konkurrere med kajakklubber og softboardklubber og sådan noget. Det har de fuldstændig styr på, så vi har nogle andre tilbud. En kæmpe stor blob, flydende trampolin, rutsjebane, alt sådan noget. Specielt dykkertanke og sådan noget. For ligesom at få nogen til at komme ind eller komme ud og prøve nogle vandaktiviteter, og måske blive inspireret til selv at kaste ud i et eller andet. Er du sådan en, som tænker, at vand, det kan meget mere end det, vi traditionelt tænker om det. Det kan egentlig bruges som folk, der ser skoven som et sted, hvor vi kan lave alt muligt. Er du sådan en type der tænker, nej, det kan ikke passe. Vi skal ikke bare sejle der ud i og ro eller gøre andre ting. Vi kan bruge det til leg og læring og alt muligt andet. Så er du sådan en type? Ja, helt bestemt. Og især når man sådan, tænker på vores egen geografi her i Danmark. Man kan ikke komme længere end 80 km væk fra kyst i Danmark. Så der er vand overalt. Og jeg tror måske, at der er en kende sådan berøringsangst med vand og vandsport, fordi at der er et eller andet fare-element i det, som jo ikke rigtig er ved at spille bold ude på stadion. Men det har nogle andre kvaliteter. Det er sådan et mere livligt element, som er mere krævende, men bliver man fortrolig med det, så er der bare enorm glæde og nydelse i det. Så altså, jeg bakker op om de forskellige aktiviteter, der er, og der kommer mere og mere softkulturen, altså softboardingkulturen er sådan vokset markant, og så puster vi ligesom til det bål med det, vi kan. Men det er en kæmpe legeplads. Man skal have respekt for vand, helt klart, men man skal ikke være bange for det, så det er egentlig bare at komme ud og prøve nogle ting. Det her med SOP, det er virkelig noget, som fylder mange steder. Jeg kan også huske sidste år på idrætsmøde, var det også noget, der fyldte, og I gør jo bestemt jeres til det. Oplever du helt konkret, at der er virkelig, virkelig sådan noget stort i gang på den front? Og her tænker jeg også sådan bare tidens trend, der folk vil noget andet, og du kunne drage, jamen historisk så var det triathlon, og så skulle folk spille golf og så videre, og så blev det mere måske langdistanceløb, og paddle oplever noget nu, og vi skal ud i skoven og bruge den, det her corona også pustet til og så videre. Men man kan godt fornemme det der med, at der er virkelig et marked, synes jeg bare som minimand, for det her med vand. Kan I godt mærke det der med at sop og vand, det er lidt let at spænde lidt på det og gøre folk inspireret? Helt klart. Altså lige præcis. Softboarding er blevet kæmpestort, og lige så vel som man ikke kan finde en baghave uden trampolin, så er det også de fleste hjem, der også har et softboard stået et eller andet sted i kælderen. Vi vælger så bare at have sådan nogle mega softboards for ligesom at have et alternativ. Vi har sådan nogle, der kan tage et ton, og så kan man kravle 8 mennesker op på det. Men det er klart, vi får lidt medvind i takt med, at den sportsgren, den vokser, og så vil vi jo egentlig bare gerne, at man kommer ned og prøver nogle andre ting, så man måske også begiver sig ud og står på et almindeligt surf, eller begynde at kitesurf, eller windsurf, eller et eller andet. Det behøver selvfølgelig ikke være surfing, dykning, kajak osv. Men jeg tror, man begynder lige at stille for øjnene op for det, og det håber vi egentlig bare, at man bliver ved med. Og det er ikke fordi, at jeg sidder ikke og siger, at I løber med på noget, som er. Jeg vil faktisk vente om at sige, at I er så nogen, som er med til at inspirere og trække den vej, så vi nu snakker om det. Men også det der med, at det så er mere, tillader mig at kalde det almindelige mennesker, men folk, som for eksempel ikke har surfet, eller ikke måske har været vant til at være på vandet, som så kommer med her. Så spørgsmålet er egentlig for mig til dig, som ved noget om det, ser de her mennesker. Hvad er det for et publikum, der tiltrækker det her? Også her, hvor det bliver folk, der kommer fra et helt almindeligt parcelhus og vant til at være en idrætsforening osv., som lige pludselig siger, det her med vand, det går da fedt. Jamen, det vi kan se, det er, at det er typisk børnene, der gerne vil. Og det vi så sjovt nok kan se, det er, at en halv time efter, at børnene hopper i en våddragt og leger rundt, så kravler forældrene også i en. Og det vand, det kan, det er, at det fremkalder sådan en barnlig glæde, fordi at det er mega sjovt at være i. Så man kan sige, vores aktiviteter, vi går ret meget ud af sikkerheden. Vi siger, at prioritet nummer 1 og 2, det er sikkerhed, og vi er meget synlige omkring det, fordi det skal være sådan, at man tør at proppe sin 12-årige søn eller datter i en våddragt og smide dem i havnen, så at sige. Men det giver ligesom noget ro omkring det, og sådan gør, at den almindelige person, der aldrig har prøvet at være ude på et surfboard, også tør,
fordi vi er meget synlige omkring vores sikkerhed, og det er super sikkert det hele. Og så har vi nogle aktiviteter, der ikke kræver sådan en enorm fysisk god hvad skal man sige, form. Vi har blandt andet, praler vi med, Danmarks største blob, som er sådan en stor luftpude på 10x4 meter, der indeholder nogle 1000 liter luft, som man egentlig bare kravler ud på og ligger. Det kræver ikke alverden. Men så hopper der nogen ned fra tårnet i den anden ende, og så bliver man sådan skudt 8 meter op i luften. Så man kan sige, at det kræver ikke så meget at komme derud, men du får en stor oplevelse. Det er jo noget andet at skulle lære at surfe og få en stor oplevelse med det. Det tager et par år måske. Men her, der skal bare kravle ud for inden, så skal vi nok sørge for resten. God idé.